Er du klar? Øjeblik. Så kører vi. Habanero. Så prøv. Jo. Så tager han lige en hel en der. Vi skal lige se den jo. Det er habaneros. I gang med det. Abonner. Ja. Det er lidt der. Og så hedder du den. Han er den vildeste mand i Lømpe. Altså, tykke. Hvad fik vi her? Altså, begynder at blive stærkt allerede. Ja? Er det meget stærkt? Det er en halv Bubber og en halv Thomas Hartmann. Og chili klar. Men det er ikke en stærk. Først lige om den kommer. Jo. Det er hverken kommer. Det er den stærkeste, vi kunne få fat i. Ja. Nu er det vildt. Jeg kan ikke lige få fat i. Slet ikke det vilde nu. Det er først om sådan... Ej, det er ikke rart, det her. Jeg kan mærke, varmen kommer overalt. Det er vildt, det der. Det smager slet ikke af chili. Det smager så af. Det kan jeg sgu ikke forklare. Men det kan jo... For stærkt må du sige det er, i forhold til at du plejer at spise. Det er altid, du kan sige, hvad? Ja? 200% så stærkt. Nu er stærkt. Nej, det er så sygt det der. du er sej jo. Det var vildt at spise den en der. Og var det lige den hed, den der, siger du? Jeg skal nu tage nu her bananer. Bananer. Så bliver du til at drikke noget, dreng. Ja, så må du lige, der står øl, og der er kold cola til dig her. Men mælk til en der hjælper. Ja, det er rigtigt. Ja, men det skulle du have haft masser af. Men han tager den med øl, og så det med tager den med cola. Du skal nok også ryge et eller andet rygesmøg. Der er kun en til at gøre det køle. Man kan ikke skylle vand. Det skulle være iskoldt. Det bliver bare værre. Jo.